Så er det ved at være tid til at tage imod regionens 11 udvalgte ulve. Her kommer FC Midtjylland! FC Midtjylland og dagens kampsponsor Klimadan, varmepumper til private og erhverv, byder velkommen til dagens kamp mod Viborg FF. Trænerteamet har sat holdet, og FC Midtjylland stiller op således. Med nummer 1 og målmand Jonas. I forsvaret med nummer 32 fra Kibæk og ulveanfører Christian. Med nummer 26 Patrick. Med nummer 18 Erik. Med nummer 6 og fra Spjald Jesper. På midtbanen med nummer 28 André. Med nummer 11 Danny. Med nummer 7 Jeppe. På kanterne med nummer 44